Hej folk. Hej alle sammen. Og velkommen til Philips og Karls Playworld. I dag der har vi en banger til jer. Vi skal lave endnu en unboxing video. Ja. Og det med her Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Mystery bags. Mystery minifigure. Jeps. Skibidi. Skibidi, ja. Dop. Ja. Ja, jeg har virkelig glædet mig til det her. Vi fandt det i Fætter BR. Shout out til Fætter BR. 60 kroner kostede det, så god pris, synes jeg. Rigtig god pris. Ja. Du får så bagpå, ja. Og se hvad man kan få. Her har vi Cameraman, en rigtig G. Så har vi TV-man her. Og så har vi den famous G-toilet her. G-toilet, det er nok min favorit. Det er ham, jeg går efter på. Det er en af dem, vi håber på. Så har vi Speakerman selvfølgelig. Så har vi normal Skibidi Toilet. Og så er det bare virkelig dejligt. Mega dejligt. Og så har vi Plunger. Det er den, jeg håber på. Den håber jeg. Håber du på den? Nej, det er jeg glad for at høre. Han er også fed. Og så har vi, hvad kan man sige? Speaker Woman. Ja. Og så har vi alle den folk, de simper over. TV Woman. Ej, altså. Den kan man kalde til. Perfekt. Og vi kan se hernede. Man får én figur. Og så får man altså også en sticker. Et klistermærke. Det glæder vi os også til. Det glæder vi os til. Se om der er nogle forskellige klistermærker, eller om det egentlig bare er det samme klistermærke. Vi elsker klistermærker. Det ved vi godt. Præcis. Men før vi går i gang, så skal I lige have historien. Ja. Om hvorfor. Vi var gået ind i Fætter BR. Ja. Og så vi kiggede egentlig på Lego, og vi tænkte, vi ville godt have noget Lego. Ja, noget Lego. Ja. Splice med Lego. Ja, men så vi henne i hjørnet, der gemte der sig en kasse med de her Skibidi Toilet. Ja. Og vi tænkte bare, det må vi eje. Det skal bare være det, ja. Så aftalte vi egentlig bare, at så købte vi en hver. Ja. Og så gik vi op til kassen. Der var sådan okay mange mennesker. Mægtig sød kassedame. Hun sagde Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Hun var fuldstændig enig med os, og så sagde vi bare, yep. Og så var bare sådan, det er reklame. Reklame for Skibidi Toilet. Tjek det ud. Shout out til dem. Shout out til ham, der har lavet det. Ja. Han er fed. Vi skal passe lidt på, fordi der står der risiko for kvæling. Ja, og 8 plus også. 8 plus, ja. Så det her, det er ikke legetøj for børn. Nej. Pas på. Skal vi bare gå til det? Ja. Starter vi med din? Skal vi bare unboxe samtidig? Tager vi den samtidig? Ja. Klar. Okay. Og man får simpelthen... Skal vi starte med at tage de her ting her? Ej. Hvad? Prøv lige at se det her. Klistermærker. Det er kvalitet, det her. Wow. Jeg har simpelthen fået med G-toilet. Og du har også fået med G-toilet. Med Titan TV speaker og så G-toilet. Ja. Ej, fedt mand. Hvor varmt. Og nej. Så får man sådan en her med. Hvad står der her? Minifigures, standard figures, mystery plush, mystery stickers, exclusive, Lanuart. Det er collect them all, ja. Og så bagpå, der kan man se alle figurerne. Fedt, mand. Det er bare fedt. Ej, det er godt nok spændende. Det er meget spændende. Wow. Skal vi bare... Skal vi gå til figuren til? Hvad for en starter vi med? Start med kan vi slå sten, saks, papir? Det kan vi godt. På nu? Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Jeg vandt. Så er det mig, der skal starte. Det er dig, der starter. Og hvad har vi at gøre her? Det er simpelthen... Ej, du bliver nødt til at pakke den op. Jeg bliver nødt til at pakke den op. Man skal være lidt forsigtig, så jeg ikke ødelægger det. Ej. Jeg har fået, du har fået TV Woman. Jeg har fået TV Woman. Ej. Det er jo hende, som alle elsker. Skal vi stille hende her? Ja. Lige være indført.
sådan der. Så kan du stå der. Ej, spændende. Hvad har du fået? Nej! Han har også fået en sej en. Kan du åbne den? Ja. Wow. Se her. Pakker jeg lige her. Jeg har simpelthen fået... Nej! Jeg har simpelthen fået Speaker Woman. Er det også Woman? Ja, Okay. det er det. Så vi har Speaker Woman og TV Woman. Fedt. Det var ikke dem, vi gik efter, men jeg synes også, at vi har... Jeg synes, det var rimelig godt. Vi har fået en god fangst, synes jeg. Jeg ved ikke, om man kan se, om der er nogen, der er rare, mere rare end andre. Tror jeg ikke. Ja. Nej, men altså, super god fangst, vi fik os her. Mega god. Wow. Ej, det er jeg virkelig glad for. Det er også Og så glæder jeg mig også til at få sat mit klistermærke på et eller andet. Ja. Jeg elsker klistermærker. Var det for den her video? Var det for den her video? Så tror jeg bare, at vi siger... Tusind tak, fordi I så med. Kan I ikke godt lige trykke på den der subscribe-button dernede? Og husk at like video. Ja, og måske kommentere, hvis I vil se mere af det her. Ja. Måske om vi skal nok noget andet på et andet tidspunkt. Og shout-out til buschaufføren, der kører os her. Ja, shout-out til Kan I lige skrive det i kommentaren? Shout-out til buschaufføren. Ja. Skriv det i kommentaren. Så bliver vi så glade. Vi så glade, ja. Send gerne nogle penge til os. Telefonnummer er Når vi streamer på et tidspunkt. Ja. Så send. Vi laver live på et tidspunkt. Det kommer også. Ja, på et tidspunkt. Stay tuned alle sammen. Hej hej. Hej hej.